funktionen, som jeg har tegnet opp her, den kjenner dere veldig godt. Det er nemlig f af x er lik x i r. Altså jeg interesserer mig bare for, at x tilhører intervallet fra 0 til r. Dette her, det kalder jeg nu r, altså den flaken der. Og det, som bliver egentlig det primære forskningsspørgsmål i dag, det er at finde ud, hvad bliver r. Hvor stort er det r? Og det bliver faktisk ikke jeg, som skal gøre det. Det bliver dere, som skal gøre det. Men jeg skal selvfølgelig give dere en vej at gå for at finde ud. Så ser dere, jeg har ligesom taget det her interval, og så har jeg delt det i fire bitter. Så har jeg gået op til mindste funktionsværdien i hver interval. Det er jo 0. I første intervallet er mindste funktionsværdien 0. I anden intervallet er mindste funktionsværdien, den har vi der. Og så har jeg lagt en rektor. Det, som er skrevet på den figur der. Hvad kan vi sige om det i forhold til, det areal, som vi søger? Ja. Det er lidt mindre. Det er mindre. Okay, den her er en yndersum. Og jeg har delt dette her intervallet fra 0 til 1, her har jeg delt i 4 bitter. Derfor siger jeg y4. y4 er mindre end r. Og nu vil jeg bare vældig gerne skrive mindre lig, fordi jeg håber egentlig at komme frem til yndersummer, som faktisk bliver lig r. Der har jeg gjort det anderledes. I hvert interval, der har jeg gået til største funktionsværdien og lagt et rækker. I dette intervallet her ser der største funktionsværdien er der. Der har jeg lagt en række gange. Der ser systemet, ikke sant? Dette er en oversum. Hvad kan vi sige om oversummen i forhold til det areal, vi søger? Det er det. Ja. Okay, og dette her, det var altså O4, fordi jeg har delt ind i fire intervaller. O4 er større end eller lig det areal, jeg søger. Det der intervallet fra 0 til 1, det har de jo ikke jeg trængt at dele i fire intervaller. Jeg kunne jo også have delt det i 8, eller 16, eller 32, eller whatever. Hvis jeg nu havde delt det i 8 intervaller, altså y8, hvad kan man sige om y8 i forhold til y4 i forhold til r? Umiddelbart, hvis der bare forestiller sig, hvordan det havde set ud, lad os se. Så hvis jeg gerne vil vide, hvad r er for noget, så har det været bedre egentlig at regne ud y8. Har det y8 fremdeles været mindre end r? Ja. Okay, så den er fremdeles mindre end r. Hvis vi så tænker også, at jeg har det lagt o8, hvad kan vi sige om det? Når jeg lager flere inddelinger, der skviser de sig ligesom nærmere r selv, eller hvad? Nu kan det der tænke sig, hvad er det så, vi må have? Laurent? Ja. Og det, som jeg gør, når jeg vil gerne have uendelig mange inddelinger. Og det den metoden, jeg gør for at lave uendelig mange inddelinger, det er, at jeg siger, at jeg vil gerne have et udtryk for yk. Det her, det bliver jo et tal. Det her, det kan der også regne ud, det bliver et tal. Det her bliver et tal. Men når der ligesom går igennem den processen der, så vil dere blive klar til at lage et algebraisk udtryk for y-kar. Alle y-kar vil være mindre end eller lig r. Er dere enige i det? Alle o-kar vil være mindre eller lig. Jeg står eller lig. Netop. Og det vil jeg også vide, hvad det bliver. Det bliver også et algebraisk udtryk. Når vi har gjort det, når vi har sådan et algebraisk udtryk, så som du siger, Lavrans, så vil jeg gerne se på, okay, hvad sker, hvis k går mod uendelig? Det betyder jo, der, hvis jeg lager uendelig mange inddelinger. Oversummen, den må i hvert fald også være større end eller lig r. Den kan aldrig blive mindre end r. Det er det, jeg vil sige med det. Er det der enig? Mm. På samme måde, så kan yndersummen, når k går mod uendelig, den kan være mindre end r, den kan være lig r, men den kan i hvert fald aldrig blive større end r. Er det der enig? Mm. Det vil jeg vældig gerne vide. Hvad bliver det?
Nu er det slik, at for at gøre dette her, den linjen her, så kommer det der til at trænge noget. Det der kommer til at trænge en sådan hjælpesætning. Der kommer til at opstå et udtryk, hvor der indgår en i hjernen plus to i hjernen plus tre i hjernen plus og så videre plus n i hjernen. Og nu kan jeg bare stå her og sige, at det er lig en sjettedel gange n gange n plus 1 gange 2n plus 1. Det kan enhver stå og sige, ikke sant? Jeg kunne lige godt have skrevet et eller andet. Det skal selvfølgelig bevises. Det er klart, vi kan ikke bare ligesom overtage et udtryk, bare fordi læreren siger, slik er det, eller slik, fordi det står på Wikipedia, kanskje. Her har vi en figur, som de gamle grækerne faktisk brugte for at vise dette. De var jo altid vældig grafiske, når de skulle skjønne matematik. De oversatte alt algebra til geometri. Og her ser jo der denne her. Hvad er den? Hvor stor er den? M. Ja, og den kommer af M gange. M. Altså? N, ja. Denne her? 2 gange 2, 4, 3, ja. Okay, denne her figuren, den kan man bruge til at vise, okay, dette her udtryk, det, hvordan er det med det, når n er, hvad? Hvad er n i denne? 4. Ja. Og så kan man jo prøve at lage en figur, hvor n bliver 5 og n bliver 6 og sådan. Og så kan det jo godt hende, at man kan verificere i hvert fald det udtryk der. Og så et sådan ordentligt bevis, det skal jeg så, der skal jeg lære, det er der en ny bevismetode, som ikke vi kan ændre, som hedder fuldstændig induktion. Okay, dette her er altså menuen. Og det er slik, at vi kan gerne jobbe lidt differentieret. Hvis dette her, det er opgave 1, så er det slik, at opgave 1, 2, 3 og 4, de er vældig greje for alle at gå til. Og jeg vil under alle omstændigheder anbefale alle at starte med her 1'eren og 2'eren. Hvis du vil kaste dig ud i dette, det kræver lidt mere algebra, ikke sant? End hvad de andre gør. Altså opgave 5 og 6, de er nok lidt mere krævende. Men din nærte opgave, det bliver dette her, tænker jeg dig. Det er altså bare noget, du skal gøre, hvis du har brug for ligesom lidt ekstra udfordring. Og så 8 og 9. De kommer nok til at give sig selv vældig grejt, når man har vist dette. Altså der må rigtig slet udforske dette. Og efterhvert som der har resultater, så går der bare på tavler og visker ud de der spørgsmålstegne og skriver med gult, hvad blev det? Og 0,48. I hvert fald ligger A imellem de to. Næste resultat. 0,77 og 0,39. Okay, der bliver det nærmere. Der bliver det et mindre interval, som vi ved, at det der A ligger. Så har der kommet to algebraiske udtryk, som udtrykker, hvis vi har K delingsintervaller. Hvordan kan vi da udtrykke under summen? Og hvordan kan vi udtrykke oversummen? De to udtrykkene der, de står jo i første omgang bare som påstande på tavler. Men der har jeg bestilt foredrag i morgen. Fra Adam skal vise dette. Og Gerd og Christian skal vise dette. Så der får vi se, om vi bliver enige. I hvert fald kan man jo sige det, hvis undersummen virkelig bliver det udtrykket, som står der. Og vi så tager limesen af det udtrykket, når k går mod uendelig. Hvad sker der med en tredjedel, når k går mod uendelig? Ingenting. Altså en tredjedel. Hvad sker der med en del på 2k, når k går mod uendelig? Bliver 0. Altså en tredjedel plus 0. Ja. Hvad sker der med en del på 6k i anden, når k går mod uendelig? Det bliver 0. Så hvis det her stemmer, og det må vi afgøre i morgen, når vi ser præsentationen på tavlen, så bliver limesen, altså så bliver arealet af under summen yk, når k går mod uendelig, den bliver en tredjedel.
Vi går også her på dette her udtrykket, hvis dette her stemmer. Der bliver oversummen, når vi lager uendelig mange delingsintervaller, en tredjedel. Okay, og nu får du svar på dit spørgsmål, Gilde, hvorfor jeg gerne ville have de der mindre end eller lig. Fordi nu ser vi, en tredjedel er mindre end eller lig A, som er mindre end eller lig en tredjedel. A er altså klemt inde mellem en tredjedel og en tredjedel. Så det vil sige, hvad kan vi konkludere? Ja? Arealet er en tredjedel. Okay, det har vi fundet ud. Arealet er en tredjedel. Det kan vi konkludere under forudsætning af, at disse udtrykkende stemmer, det ser vi i morgen. Ja, men så fik vi jo faktisk svar på det forskningsopgave, som var stillet. Det var bra job, og det er der. I morgen, der stiller vi en ny forskningsopgave. Jo, det gjorde vi. Det står der veldig lite. Jeg kan bare skrive det her. Vi definerer 1 over k er lige delta x. Og så faktisk satte jeg en k der for at vise dette her delta x. Det afhænger jo af, hvor mange delingsintervaller vi har. Netop. Vil du sige mere? Ja, så er det sigma. Er det minste, er det i er lik 0, den minste verdien til i? Ja. Er det som at den under er minste verdien, men over er... Ja, det er det, det betyder sigma sum, ikke sant? Ja. En sum af let, som er for så vidt helt like, ser du det? Det er denne strukturen. Mm. En sum af let, som har denne strukturen. Og det, som er med letten, det er, at den der indeksen, den starter på 0. Og slutter på k minus 1. Det ser du da. Disse her summanderne giver de mening. Hvad er det en slik summand? Eller hvis vi tager denne her, hvad er det den udtrykker? Bare den summand. Den udtrykker arealet under den første firkanten vi har lagt. Ja, altså den første sådan ordentlige. Ikke sant? Fordi det er det her første bidrag. Vi var jo interessert når delta x gikk mot uendelig. Var det ikke det vi ville ha? Delta x går mot 0. K går mot uendelig, ikke sant? Ja, delta x går mot 0. Okay. Så det er vi interessert i. Altså vi er interessert i lignelsen af den drejer. Delta kx går imod 0. Altså det vil sige, når de der intervallerne bliver uendelig små, det gør det, når vi lager uendelig mange delinger. Okay. Nogen som vil sige mere? Christian? Var det ikke sånn at vi kan da skrive at det er lik? Det samme bare for den OK. Hvis undersummen og oversummen har samme grenseværdi, når delta x går mot 0, der lager vi en definition. Ja. Men kan jeg i hvert fall sige, at for den som du har skrevet på begge to der, så blir det ditt areale, det skrevet areale. Det her arealet, det vil vi faktisk gerne have et navn for dig. Altså det vil vi gerne kunne skrive på en sådan ordentlig, præcis måte. Nej, men jeg har næsten sagt det, Adam. Ja, fra 0 til 1, ikke sant? R, f af x, dx, det var dette. For eksempel en sådan graf. Sådan. Og vi er interesseret i det arealet der. Så skriver vi altså integralet fra a til b. R, f af x, dx, hvis dette her er f af x. Okay? Så det har vi nu defineret. Spørgsmål til dette? Ja. Jeg skjønner ikke, hvordan det x kommer fra. Hva er det?
Det er X, hvor kommer det fra? Kan vi sige noget, et eller andet rundt det? Du vil gerne sige noget om det? DX er den der uendelige lille størrelsen som vi fant forrige periode, ikke sant? Og det er på en måte når delta X har gått mot null, men den er akkurat ikke null. Fordi hvis vi ganger med null, så får vi jo bare null. Men vi ganger med en uendelig liten størrelse, fordi den har gått mot null. Så for å være helt precis, så er det slik at DX faktisk er limes, når delta kx går imot 0 af delta kx. Det er dx. Tæller det af det? Dx er rigtig slet, når den der bliver uendelig. Og k'erne bliver uendelig mange. Ja, det her er jo en del på k, for at sige det sådan. Når k'erne bliver uendelig mange, der bliver delta kx uendelig liten. Og den her grænseværdien, af den uendelige, altså når den bliver uendelig liten, den kalder vi dx. Okay. Ja. Jeg er på den naturlige rekkefølgen fra sum til integrale mellom. Hva er den veldig fine, jevne overgangen fra å skrive det som en sum til å bare si, ja, men dette tegnet betyr? Integrale fra A til B, af f af x, det er x generelt der. Så kan vi jo sige, at det er jo, det får vi, når vi har en grænse, delta kx går imod uendelig, af en eller anden sum, i er lig 0 til k minus 1, nu tager jeg bare under sum, af f af x i gange delta kx, ikke så? Der ser vi jo veldig godt. Okay. Grænseværdien af en slik sum, det skriver jeg som et integral. Ikke så? F af x, ja, det er for så vidt samme. Her der er det klart, når det bliver uendelig mange delingsintervaller, der giver det ikke nogen mening egentlig at snakke om en i. Jeg kan ikke sige, at i går fra 0 til k minus 1. I stedet for at holde på med alt dette i, der siger jeg bare, okay, det er en sum af disse her uendelige små elementerne, hvor x bare bevæger sig mellem a og b. Giver det mening? Det x har vi sagt, det bliver det, som sker med delta kx, når delta kx bliver uendelig. Giver det mening? Mm. Hvad var det svar på det, du lyttede med? Ja. Ja? Bare foran der. Nu har vi sagt, at delta kx skal gå mot 0. Ja, det klarer det. Er det ikke k som skal gå mot uendelig? Jo. Så at k, sorry, går mot, at k går mot uendelig er egentlig det samme som at delta x går mot uendelig. Ja. Det er klart, når du får uendelig mange delingsintervaller, der går længden af intervallerne mod uendelig. Det er klart, men det var jeg, som var yrmæsser. Ja. Flere spørgsmål til dette?